Det lille bryggeri er kæmpestort i forhold til mange små bryggerier. Han har fået en pris som Danmarks bedste øl. Yes. René, langt, langt ude på landet, der ligger der en virksomhed, som er vildt imponerende. Hvad er det for sted, det her? Jamen, det er det lille bryggeri, og langt, langt ude på landet. Vi er 5 kilometer fra Ringsted, i en lille by, der hedder Bringstrup. Men her har jeg lavet et lille bryggeri. Helt tilbage til 2009 lavede vi det her, men jeg har brygget siden 2005. Ja. Hvor har du brygget den? Jamen, jeg startede med at brygge på nogle små bryggerier rundt her i Danmark, blandt andet på noget, der hedder Andrik Mikrobryggeri, og Gourmetbryggeriet i Roskilde, inden vi kunne lave vores eget i den her nedlagte smedje. Ja. Så er det noget at springe og gå ud og investere i kedler og i alt det, der skal til? Ja. Ja, det er en voldsom omgang og en stor investering, man går i gang med. Jeg har startet på et mindre anlæg end det, vi har her. Jeg startede på 250 liters anlæg. Nu kan jeg brygge 500 liter ad gangen. Og så dengang havde jeg kun 2 tanke, nu har jeg 10 tanke. Så man vokser hele tiden lidt efterhånden, som jeg har følt, at tiden var inde til det. Altså, jeg har kun levet af det i 5 år nu. Har du kun levet af det i 5 år? Ja, indtil da var det en hobby. Ja. Der er også en gårdbutik her, hvor der er et kæmpe udvalg. Og så er der andre varer også. Hvad er ideen med gårdbutikken her? Jamen, gårdbutikken det er, at det er det eneste sted i Danmark, vi kan præsentere alle vores øl. Ja. Og så kan vi godt lide andre ting også. Champagne, vin, spiritus, rom, whisky, lidt chokolade og noget. Så de ting vil vi også gerne kunne sælge og ligesom give med i en pakke, både til gaver, men også bare til folk, der kommer forbi. Og så havde vi havde en stor tidstrømning af folk, der gerne ville ind og kigge og sådan noget, og tænkte, jamen de vil gerne kigge, formentlig vil de også gerne købe. Og besluttede vi at lave en butik, og det gjorde også sådan lidt mere låste tider, for jeg sad ved folk på helt, alle sider af døgnet kom og ville besøge os. Lige købe tekstøl. Ja, og lige købe øl og sådan noget, og det blev meget, synes vi, at sidde kl. 10 fredag aften, og så kom der nogen banket på, ikke? Altså, så prøvede vi at sætte det lidt mere i systemet, og det har folk taget rigtig godt til. Ja. Hvor mange forskellige slags øl har I? Jamen, det er et spørgsmål, jeg tit får, og det er svært at svare på, fordi jeg har... jeg er meget eksperimenterende, men jeg tror, at i fast sortiment har jeg 12 plus sæsonøllene. Men i øjeblikket inde på hylderne, tror jeg, at jeg har 80 forskellige øl fra mit eget bryggeri. Men noget af det er jo også noget, der har ligget på trætønder og sådan noget. Så de har ikke nogen udløbsdato, det vil hele tiden udvikle sig. Og, noget. Og lige i øjeblikket har jeg også julebryggene fremme, som også fylder meget. Ikke? Hvad er fordelen ved at have dem på træfadet i stedet for på store tanke? Nå, jamen, træfadene giver jo noget fra det, der tidligere har været i det. Det vil sige, at jeg laver egentlig øllet helt normalt og gærer det her, og lærer det 8 måneder til et år eller til 2 år eller et eller andet på træfadet. Og det kan være et fad, der har været en bourbon i eller en rom eller et eller andet, og det vil give noget, en ny karakter til øllet. Det er ikke alle øl, man kan gøre det. Du kan ikke gøre det med en almindelig pilsner, så vil den komme til at smage for anderledes i folks opfattelse, men en stout eller en barley wine eller sådan noget, der vil du sagtens kunne, og så får du nogle nuancer. Det kan være lidt tobak, det kan være vanilje, det kan være egetræ, det kan være lidt rom, det kan være sødme, det kan være kokos. Altså, der er så mange nuancer i de forskellige træsorter og i den spiritus, der tidligere har været. Jeg har både whiskyfadet, jeg har romfadet, jeg har bourbonfadet, jeg har calvadofadet og alle sådan nogle ting. Vinfadet også. Og alle sammen kan man få forskellige smage ud af. Kan du styre smagen, når du siger, nu tager det der calvadofad og kommer brygge i? Kan du så, ved du så, hvad du, der kommer ud af det? Altså, jeg smager jo på det under hele processen. Ja. Men et calvadofad vil typisk give nogle grønne æbler. Altså, de nobler noget friskhed og noget grønne æbler og sådan noget, fordi det er jo en æble, brændevin. Og på den måde kan man styre rigtig mange ting. Men vi er også afhængige af udbuddet, hvad for nogle fade er lige tilgængelige, hvad for nogle fade kan vi få. Altså jeg har fade, hvor der har været orange likør i, og giver det jo de noter og sådan noget. Ikke? Men det er spændende, og det er ikke, hvilken alle øl, jeg propper i fadet jo. Altså det er jo så en specielt tilegnet øl, når jeg kan få de fade. Hvor får du fadene fra? Jamen altså, det er jo ligesom de regioner, hvor det er fra, men der er nogle købmænd,
der ligesom specialiserer sig i at kontakte destillerier i hele verden, få fadene hjem, og så får jeg. Så jeg får en liste hver måned om, de her bliver tilgængelige. Altså nu er jeg snakket tilgængelige i februar måned. Så i februar kan jeg få dem her, der er nogle af dem, jeg er interesseret i. Og så kan jeg begynde, fordi jeg vil gerne have øllet helt frisk, når fadene så kommer hjem. De skal ikke nå at tørre ud og blive utætte, fordi så er der... Så bliver det et problem. Så det er et frisk fadforløb simpelthen. Ikke? Ja. Men en container med bourbonfad fra USA, altså, det har jo en rejsetid, og derfor skal vi også minimere rejsetiden, når de kommer hertil. Hvorfor skal en øl, du har lavet, koste så mange penge? Jeg synes jo ikke, det er mange penge. Men det er der jo nogen, der synes, men man kan jo sammenligne det med, at man køber en papvin, der koster 30 kroner, og så kan du gå op i en Amarone, der koster 300 kroner. Og den sammenligning er folk bare ikke vant til i øllets verden, men den skal de altså begynde at tænke i. Altså, jeg kan købe en Tuborg, Carlsberg, et eller andet til en 2-3 kroner, eller jeg kan købe den, der er gjort. Og der er Tuborg og Carlsberg jo egentlig, men der er kælet mere for smagen og kastet lidt flere råvarer i, og eksperimenteret lidt mere også, og sådan noget, så vi får nogle andre dybere smage. Og øl er lige så godt som vin til mad. Og derfor og samtidig, så når jeg laver 2.000 enheder på 2 dage, 3 dage, med tapninger i etikettering og sådan noget, der har de andre jo lavet 100.000 enheder af gamle etablerede, så de har alt deres udstyr købt og betalt og sådan noget. Ikke? Så der er jo en historie i det hele, og jeg mener ikke, at det er mange penge. Man skal også nyde det på en anden måde, vil jeg lige slutte af med at sige. Du skal jo ikke købe en kasse vin og sætte dig og drikke sammen med vennerne i fodboldklubben eller noget. Det må de meget gerne, men det bliver en dyr fornøjelse. Og det er jo heller ikke der, mit øl er beregnet til. Mit øl er beregnet til nydelse og hygge på en anden måde, end at nu skal vi bælge bajer og vi er til koncert eller et eller andet. Ja. Men I håndbrygger, I går vel også og kæler med produktet, inden I begynder at tappe og... Så I ved, hvad er det for noget? Jamen, det synes jeg jo, altså, men igen, jeg vil også våge, at Carlsberg og Tuborg vil sige, at de kæler også for deres produkter. De er ikke så nyskabende, kan man sige, og kommer ikke med så meget nyt, men de vil jo også mene, at de kæler noget. Men jeg tror, jeg tænker mere over en øl nu, end de gør. Men de har jo været de processer igennem, hvor de har gennemtænkt alle de her produkter igennem. Altså, men det er jo 100 år siden. Hvor det er vores jo ikke, altså, eller mit, det er jo nyt. Altså, jeg lavede den første øl i 2005, og jeg kommer hele tiden med nye øl, for jeg har så mange gode idéer til, hvad en øl også kan være. René, du har været på Ølentusiasternes Ølfestival mange gange. Ja. Og folk kommer med et skema og får et glas, og så smager de på det. Hvordan kan det være, at en mand, der har smagt, eller en person, der har smagt 40 forskellige øl, kan fortælle smagen i nummer 41, og det er inden for 4-5 timer. Ja. Altså først og fremmest, dem der render rundt med skemaerne og smager, de drikker ikke helt glas af nogle ølene. De drikker, så de får smagt den og nuancerne, og så oftest så skyller de glasset og skyller ganen. Og så træner de jo. Altså det er de jo vant til. De går fra festival til festival til festival, og smager de her. Så det er ren træning for at få nuancer frem. Og det er det, de arbejder med. Det er simpelthen, en der smager 41 øl lynhurtigt på 4 timer. Det er også fordi, han gerne vil opnå at smage så mange øl som muligt. Og det er jo noget... Men det er noget, også en hobby? Ja, det er en hobby for ham jo, kan man sige. Og så træner han hele tiden sin smagsløg. Altså, da jeg startede i det her... Der kunne man snakke om, men hvad er det for en nuance? Nu er man mere altså nørdet i sit sprog, end en nystartet en. Ikke? Altså, og det er simpelthen øvelse og træning. Og så er det jo en hobby. Det er en hobby for dem at smage øl. Ja. En god hobby, hvis jeg skulle sige noget. Apropos ølentusiasterne, de har jo rigtig mange medlemmer. Over 1.200. De har vurderet... en masse bryggeriers øl. Din er kåret som årets bedste, dels i 20, dels i 22, og dels igen i år. Hvad er det, du gør særligt?
Ja, altså selve foreningen tror jeg har omkring 10.000, og ud af dem er der så cirka 1.200-1.300, der har stemt på, at jeg skulle være det bedste bryggeri i de her tre år. Og det jeg gør særligt, det jeg tror netop, at jeg er både eksperimenterende, men jeg laver også nogle klassiske stilarter. Så prøver jeg at være synlig i hele Danmark, både ved at holde ølsmagninger, ved at deltage på, altså nu nævnte du selv Ølentusiastens Ølfestival, men der er jo en ølfestival i hver en lille by i øjeblikket næsten, fordi øllet er så hypet. Og så prøver jeg at være tilgængelig, kan man sige. Ikke? Men man bliver kun kåret, hvis ens kvalitet er i orden, kan man sige. Og det er jo det er ikke én øl, jeg vinder på, det er hele bryggeriet, altså min tilgængelighed, kan man sige. Og du får rigtig mange point. Der er 4 point ned til den næstbedste. Ja. Så man kan sige, at der er altså noget kvalitet bag det, I laver her. Ja, det synes jeg jo. Ja. Og det er helt rigtigt. Altså, jeg tror, jeg havde 16% af stemmerne, og nummer 2 havde 5 mindre eller et eller andet. Ja. Modsat i 21, hvor jeg kun bliver nummer 2, der taber jeg med 4 stemmer. så er det her en rimelig sikker sejr. Ja. Og det er jo dejligt, og det har det også været de andre gange. Men Så ja, jeg tager det som et stort skulderklap, og jeg har nævnt det før andre steder også, at det er den største pris, man kan vinde i Danmark, det er at blive kåret til årets bryggeri. Og man kan ikke sige, at det er held, fordi der er virkelig nogen, der sidder er meget kritiske og finder de der små nuancer. Ja. Ja, nej, man kan ikke snakke held i ølbrygning og noget. Altså, det er hårdt arbejde, og det er rengøring, kan man sige. Man bruger meget tid på rengøring og gør tanken rene og klar til næste bryg og noget. Ikke? Altså, så det er en kombination af rigtig mange ting, men held vil jeg helst ikke snakke om i den her forbindelse. Nej. Emballagen betyder også meget. Har du noget specielt til at lave emballagen? Nej, altså jeg har jo en etiketdesigner selvfølgelig til at lave mine etiketter, fordi det forstår jeg mig ikke på. Og han har været med helt fra starten, Lars Højer, og han har været med helt fra starten, altså helt tilbage, da jeg egentlig kun havde en ølbutik. Så etiketterne er, og så er jeg stadig kun på flaske indtil videre, og det må vi se, om det bliver ved med, fordi flaskerne er noget dyrere end i indkøb en dåse og sådan noget, men nyt udstyr koster også igen, hvis man skal ud og investere i det. Men ellers er jeg på flaske og på fad selvfølgelig, altså fustager. Og så synes vi, at vi gør meget ud af etiketdesignet og har fundet vores stil på dem. Kan man komme ud på en festival og så få fadøl? Eller er det flaskeøl? Nej, men det er fadøl. Altså, når vi leverer de steder, så vil vi gerne have fadøl. Ja. Og noget, ikke? Og vi arbejder også på at komme på nogle festivaler, ud over ølfestivaler, så kunne det være fedt. Som et bryggeri at komme ud. Men der er jo nogen, der ligesom sponsorerer noget musik og sådan noget, og de er store i den branche, ikke? Ja. Hvor det er svært for os små at komme ud og være med i den. Men der er jo nogle festivaler, der åbner for dem og vil have noget specielt øl ind. Og det må vi jo så gribe, når vi får chancen. Ja. Du nævner, der er små ølfestivaler rundt omkring. Hvor kan man læse om de ølfestivaler? Ja. Jeg ved, ja, i Ringsted, der er der nogen, der er meget aktive. Ja, ja. Men Ringsted har valgt ikke at have en ølfestival mere, men altså mange gange er de lokale ølentusiaster med inde i det. Vi prøver selv at slå op, både på vores Facebook-side og alt muligt, hvor vi deltager henne. Men ellers er det jo danske ølentusiaster. Man skal gå på deres hjemmeside og se, hvad sker der rundt om i landet. Det er den primære. Og så er der selvfølgelig nogle andre, der er. Men de sociale medier er klart det at foretrække, hvis du søger ølfestivaler over det hele landet. Hvad hedder jeres navn på? Vores hjemmeside, det er bare detlillebryggeri.dk, ja. Og det er det også på Facebook, det er også bare Det Lille Bryggeri. Ja. René, hvornår har I åbent her i gårdbutikken? Jamen, vi har åbent primært fredag kl. 14 til 17.30 og lørdag 10 til 13. Men man kan godt skrive til os og lave en aftale uden for åbningstid.